De sidste 7 kampe, de to hold har spillet, der er Barcelona faktisk gået med sejren i dem alle sammen. Griezmann, Suárez og Messi, de kører sig derudad, og de laver rigtig, rigtig mange mål. Især Messi og Suárez. Når det så er sagt, så spiller Real Sociedad faktisk meget godt for tiden. Normalt så plejer de at slutte deres sæson midt i tabellen, men denne gang ligger de faktisk i top 4, og de ligger med kun 7 point op til førstepladsen, Barcelona. Jeg tror dog, at Barcelona er for godt et mandskab, og derfor ender Barcelona med at vinde med præcis 1 mål. God kamp!